Hej, jeg hedder Anders Jørgensen, kommer fra en lille by i Holsted i Sydvestjylland, men bor til dagligt i Esbjerg. Til dagligt studerer jeg multimediedesigner på Erhvervsakademi Sydvest i Esbjerg, mens jeg derudover også er uddannet markedsføringsøkonom. Jeg er en meget arbejdsom ung mand, er fokuseret på de opgaver, der bliver stillet, og er en god teamplayer. Jeg har erfaring inden for SoMe, såsom Facebook, Instagram og LinkedIn. Derudover så har jeg også erfaring inden for Adobe-programmer, såsom Photoshop, Illustrator, InDesign med flere. Desuden har jeg også erfaring inden for WordPress, JavaScript, HTML og CSS og Office-pakken. Derudover er jeg også altid klar på at lære noget nyt. Derudover så taler og skriver jeg både dansk og engelsk. I min fritid er jeg en passioneret fodboldfan af FC København og dermed at finde i parken eller rundt omkring på stadions i Danmark. Derudover så er jeg frivillig i Holsted Speedway Klub, hvor jeg hjælper med sociale medier, men også andre opgaver, og desuden er jeg også frivillig på eliteafdelingen Holsted Tigers. Jeg ser frem til at høre fra jer, og jeg kommer gerne til en samtale, hvor vi kan snakke mere om, hvad jeg kan tilbyde netop jer.